Det er... Et brev til? Der er et brev, ja. Hvor mange gange skal man have breve? Ja, det ved jeg lidt, Ina. Nu kan jeg spænde, hvad der står der. Kigger du over? Der er jo gammel ski herhænge. Ja, men det er... Det er voldsomt, ja. Det er Jeg Man kunne måske lige have givet fuglene bare lidt sted. Men på den anden side, så kan du se noget, Emil. Ja. Der må jeg godt have Nej, der er det jo fantastisk. Det går ikke længe sådan høj igen. Nej, der er jo lægen op fra træerne derude. Ja, det går ikke længe. Du kan overtage dem til at tage det lille fede derude. Og så gælder spejlfølelse. Tænk, de går jo og arbejder derude. Går de derude nu? Ja. Altså, de går over ved hækken. Nej, vent da, Lotte. Lad os lige få noget. Ja, men ellers er de sgu da væk. Nå. Jamen, jeg tænkte bare, at det var da smart, hvis man lige kunne få dem til, når de er i gang. Ikke? Har der ikke, at når de skal holde rundt, der er nogle søskende og nogle fliser i. Det er lige få en gang round op, ikke? Ja. Jamen altså, hvis det ikke virker, så må vi... Det er et spørgsmål, vi får. Tillykke med din fødselsdag. Det er pomfriet. Nej. Hvor er det sjovt, og Lasse var ikke meget større, da vi var til 80 år. Så sad han på den alder i en barnevogn for enden af bordet på Ballums Husbro, eller hvor det var. Det er sjovt. Jeg får sådan et flashback. Han havde også sådan en trøje på, sådan en hætte. Ja. Forskellen fra dengang til nu, det er bare, dengang det... Vi har godt nok reparatør over, som nu ser fint. Jeg går frem tilbage. Jeg skal lige have en lille mundskæg honning, siger jeg. Så sidder vi jo med regnet det ud til, og det er 16 personer per ret. Per røg. Hvad er det, Peter Sønsen? Det er jo vildt, han kan bare. Ja, alligevel. Jeg bliver rigtig. Jo, tak. Hvad du hedder så jo? Ja, hvidvin og hvidvin og hvidvin. Nå. Ja. Nej, lidt smule. Vinderfæk kan lige høre det på langt. Hej, i Stenvalder. Meter 81. Jeg ser du må ikke finde statshemmeligheder. Og Mathilde.
Han ved godt, hvad han skal kigge på. Han burde ikke tage det der. Der er også anmeldelser og alt muligt. Hvad er det, du skal have til? Tak. Værsgo. Så må du være stor væk. Så må du ikke sætte dig ned. Spændt over at se. Så må du ikke sætte dig ned. Ja, men det var godt, Nils, Ja. at du fik... Godt initiativ. Ja. Fordi det var nemlig et ønske, I havde, og jeg tænkte, det kunne være... Det var et godt initiativ, onkel Henrik. Ja, det var selvfølgelig også. Ja, det var en mulighed. Ja. Ja, det var... Der står på, Den har jeg. hvad? Jo, vi var alle sammen. Ja.